Der skal du ikke gå ind. Der er ikke noget spændende derinde her, betjent. Hey, hvad så? Velkommen til en ny video. Jeg er tilbage, og vi skal spille noget mere. Detroit Become Human, det her episode 11 eller 12. Jeg kan ikke huske det, jeg skulle måske have talt på forhånd. Og der er mange, der spurgte, kommer der noget mere af det her spil? Jeg selvfølgelig gør der det, vi kommer med det lige nu faktisk. Yay. Så det vigtigste fra sidste episode, det var, at vi var Marcus og Jericho. Og vi var ligesom inde i sådan en tv-station, hvor vi hackede os ind for at sende en udsendelse til hele landet om, at vi er fredelige, men vi vil gerne have nogle rettigheder. Fordi androids, de har ikke rigtig nogen rettigheder. Lad os bare sige det, som det er. Så det var sådan set det. Og nu klokken 4. Og vi er Connor. Og vi er en eller anden have. Hvad skal vi egentlig? Find Amanda. Hvem er Amanda? Vi har været i den her have før. Lad os lige se. Hun er derovre. Så Amanda, så vidt jeg husker, er vores... Hun er hende der. Ja, det er det bedste, jeg kan forklare. Hun er hende der. Hun har været sådan en overmand, eller overkvinde. Overperson. Så hun er ligesom vores leder. Hello, Connor. Hej. I thought you might enjoy a little cruise. Nej, egentlig ikke, men nu gør vi det bare. Ej, det er faktisk hyggeligt nok at sejle sådan her lille båd. Hvis man kan finde ud af det. Skub. Og sidder med en paraply og alt muligt, hvor hyggeligt. Tager nogle år, så vi kan ro. Trykker på kryds for at ro. Okay, misforstå mig ikke. Jeg elsker det her spil, men nogle af de ting, man skal gøre, er altså lidt latterligt. Så som at trykke på nogle forskellige kombinationer af knapper for at ro på den rigtige måde. Det er jo ikke det, spillet handler om. Og så igen, nu skal jeg trykke på en knap for at ro videre. Ja, jeg er positiv. Jeg er glad. Det er et godt spil. Everything is so calm and peaceful. Far from the noise of the world. Enig. Tell me. What have you discovered? Hvad har vi opdaget? Vi har opdaget Hank. Ej, er Eden Club eller Hank? Jeg tror jeg siger Eden Club. I found two deviants. Hank, han er jo en fordrukken alkoholiker. I hope to learn something, but they managed to escape. That's too bad. You seem so close to stopping them. Vi skal sige de rigtige ting til hende her, fordi hun er ligesom vores leder, så hvis vi siger det forkert, så kan det sikkert få dårlige konsekvenser. Lost, Connor. Lost and perturbed. Skal vi være oprigtige? Ja, det er måske ikke så godt. Jeg tror, vi vil være stålsatte, fordi hun skal vide, at vi virkelig er gode. Hun skal ikke få mistanke om, at vi er en afviger. But I'm determined to accomplish my mission. You had your gun trained on those deviants at the Eden Club. Tilbageblik. Hun kan faktisk se alt, hvad vi har set. Det er lidt... Why didn't you ikke så rart. Hvorfor skød vi ikke? Jamen, det gjorde vi... Skal jeg sige sandheden, eller skal jeg... Nej, det skal vi nok ikke. Ubrugelig? Hvad er det, han betyder? We need the deviants intact for analysis. Det giver mening. Shooting them wouldn't have taught us anything. Det er faktisk en god forklaring. If your investigation doesn't make progress soon, I may have to replace you, Connor. Nej, det skal du ikke. I tvivl, selvsikker eller ligeglad. Vi skal selvfølgelig være selvsikre. I know I will succeed. Det er det der, hun vil høre. All I need is time. Hvad sker der? Something's happening. Something serious. Hurry, Connor. Time is running out. Det lyder meget alvorligt. Jeg ved ikke helt, hvad hun er bange for. Måske at androids overtager verden, men det er fint nok med mig, fordi vi er androids i det her spil. Så. Og nu er vi sammen med Hank. You're starting to piss me off with that coin, Connor. Sorry, Lieutenant. 79-4. Hi, Hank. Shit, what's going on here? There was a party and nobody told me about it? Yeah, it's all over the news, so everybody's buttoned their nose in. They knew the building and they were very well organized. Still trying fun to fact, out how they vi got er i den bygning, vi var i forrige kapitel, men som Marcus i stedet for. Not yet. There's so much to look at. Det er okay. Og der har vi Lieutenant, Marcus. This is Special Agent Perkins from the FBI.
Lieutenant Anderson is in charge of investigating for Detroit Police. What's that? My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. Androids investigating androids, huh? You sure you want an android hanging around? After everything that happened? Whatever. The FBI would take over the investigation, you'd soon be off the case. Well, pleasure meeting you. Have a nice day. And you watch your step. Don't fuck up my crime scene. Hvorfor er alle så onde mod Hank? What a fucking prick. I'll be nearby. If you need anything, just ask. Det er hver gang, vi er et sted med Hank, så er de andre, right, well, hans kolleger, right, eller hvad man siger. Let me know if you find anything. De er altid virkelig onde mod ham. Men sådan er livet. Afspil. Vi kan afspille den her besked, eller hvad? We ask that you recognize our dignity, our hopes, and our rights. Together, we can live in peace and build a better future for humans and androids. Det var den besked, vi udsendte. This message is the hope of a people. You gave us life. And now the time has come for you to give us freedom. I think that's RA9. Deviants say RA9 will set them free. This android seems to have that objective. Så Marcus er faktisk RA9. Hey, vi kan se ham. Ja. Han er... Det er Marcus, står der. Alt det her, vi finder ud af nu, det ved vi jo faktisk godt. Eller det ved jeg og jer, der har set det. Men Connor ved det ikke, og Hank ved det heller ikke. Så det er altid sådan lidt sjovt, vi bliver sat til at undersøge noget, som vi selv har gjort. Anything else I should know? No. Nothing. Okay, Hank, han ser rimelig mistænksom ud. Det kan jeg godt forstå, fordi... Lad os bare være ærlige. Connor er jo en afviger. Ligesom alle andre androids bliver på et tidspunkt sikkert. Alle vi spiller er det i hvert fald. Men det skal vi ikke sige til nogen. Skudhuller. Så ser vi, hvad der skete. Han løb der. Så kan vi faktisk undersøge mere. Smager lige på noget blåbær. Ja. Skråstreg blåt blod. Han ligger der, blev skudt. Roof access står der her. Der står faktisk også, at vi skal undersøge tv-rummet, og så skal vi undersøge taget. Jeg skal lige op på taget, fordi jeg kan huske, vi... Eller, jeg kan huske... Jeg ved, at... Simon er deroppe, fordi jeg genså lige forrige episode, for at få det genopfrisket. Og vi efterlod Simon deroppe sammen med en pistol, hvilket tyder på, at jeg måske skulle lade være med at gå derop, siden han har en pistol, og Connor og Simon kender ikke hinanden. Så det er måske ikke så godt. Men min nysgerrighed gør ligesom, at jeg er nødt til at se, hvad der sker, hvis vi går op til ham. Så nu gør vi det bare. Nå, okay, han er der ikke engang. Made their way up through the whole building, past all the guards, and jumped off the roof with parachutes. Pretty fucking impressive, I'd say. Ja, det er meget godt gået. Hey. Friskt blåt blod. Det var lige her, Simon lå. Ja, der er han, og man kan se pistolen. Det kloge ville være at lade ham være. Fordi han har en pistol. Men nu skal vi også lige være lidt kloge her. Skal jeg gøre det? Skal jeg bare gå videre med at finde Simon, eller skal jeg lade være? Someone brought it in for them. Oh, that's strange. They planned a perfect operation but got the number of parachutes wrong. Unless one of the deviants was left behind. Han har regnet den ud. Der er også et spor herovre. Bogstaveligt talt et spor, nemlig et fodspor. Nye kun delvis dækket af sne. Så det er faktisk sket inden for nogle få timer.
minutter måske. Kun 3 afgiver sprang. Ja. Hvad skal vi mere? Fyld spor fra blåt blod. Og det er vel fordi, der er også noget her. Men det er vel fordi, vi skal finde Simon nu. Hey, der ligger pistolerne måske. Nej, det er nok ikke hans, tænker jeg. Jeg ved det ikke. Han havde vel kun én. Gå nu væk. Jeg kan ikke komme forbi ham der. Prøv at tænke, hvis jeg talte sådan til dem i virkeligheden. Jeg ville være en meget dårlig kollega. Men lad os prøve at gå videre og finde det blå blod. Godt nok, så der står faktisk en bevæbnet vagt. Så hvis Simon gør mig noget, eller forsøger at gøre mig noget, så er de klar til at redde mig. Skal vi håbe på det? Jeg burde virkelig ikke gøre det her. For hvorfor skulle han ikke skyde os, når han ikke kender os? Han er jo imod os faktisk. Men min nysgerrighed gør bare, at jeg er nødt til at undersøge det her. Så nu ser vi, der er blåt blod her. Det er det, jeg gør. Jeg slukker for al rationalitet, og så undersøger vi Simon. Det skal nok ende godt, ikke? Følg spor. Det sidste spor er på den her. Skal vi gøre det? Vi gør det. Åben. Så krydser vi bare fingre for, at der ikke sker noget. Og jeg kan åbne den sådan forsigtigt. Wow, wow, wow. Nå. Det var ikke så godt, kan man sige. Nu dør vi måske. Det er jo ikke sgu lige hjertet. You have to stop them. If they destroy it, we won't learn anything. We can't save it. It's Androids too late. We'll just get ourselves killed. Angreb eller blive skudt. Jeg angriber. Hvorfor ikke? Vi har ligesom blevet skudt en gang, så vi skal godt bare lige tage chancen, ikke? Kryds. Kryds. Der stod Jericho. Nej, det er Simon. Han skød lige sig selv. Hvorfor? Connor. Connor, you all right? Connor. I'm okay. Are you hurt? I'm okay. Jesus. Oh, you scared the shit out of me. For fuck's sake, I told you not to move. Why do you never do what I say? I was connected to its memory. When it fired, I felt it die. Okay. Like I was dying. I was scared. Wow, det var da synd. I saw something. In its memory. A word. Painted on a piece of rusty metal. Jericho. Jericho. Så jeg tror, grunden til, at Simon skød sig selv, det er fordi, vi læste hans tanker, og det ville han ikke have, fordi ellers ville vi kende alle hans hemmeligheder om Jericho og sådan noget. Det var en ud af 3 mulige udfald, der kunne ske. Vi er stadig på den 8. november. Det er en god dag. Klokken den er 10 minutter over 5. Og det sner. Det er Kara. Vi har fundet et hus, og det er fordi, vi er på, ligesom på ligesom en lille rejse for at finde et godt sted at bo. Der stod, at vi skulle finde hjælp, og så skal vi undersøge haven. Vi skal ikke til at begå indbrud nu, vel? Nu må vi se. En bil. Haven, er det den her? Hey, der står en. Skal vi høre, hvad han har at sige? Hello? I'm looking for Rose. Is she here? What do you want with her? I need to talk to her. She doesn't want to talk. Go away. Oh yeah, tak. Please, I really need to see her. I'm Rose. What can I do for you? I was told you could help us. Help you? Så hun ved nu, at vi er en android. Come on. It's better if we talk inside.
Jeg tror ikke ham der, han kan lide os. Do you think we can trust him? Følg med Roe. Skal vi have tillid? Ja. You don't have a choice. Tal til Alice. You okay? I'm cold, Kara. We'll get inside. You'll warm up in no time. Ja. Jeg var lige ved at sige, at hende der Alice, hun fryser altid. Men det er måske heller ikke så overraskende, når det ser virkelig koldt ud, ikke? Hvordan går vi til gengæld ind her? Følg med Rose indenfor. Hvor gik Rose hen? Var det den her vej? Det tror jeg. Ja. Det er herovre. Det er altid noget, vi har luder med os, fordi prøv at se, hvor grande han er. Han kan bare beskytte os og alt muligt. Herinde. Han kunne være en god dørmand eller udsmider på en eller anden natklub eller et eller andet, så stor han er. What's your name? Alice. Han kunne også være bodyguard, men det er han jo. Han er vores bodyguard, faktisk. She's running a fever. We've spent the last few nights outside. She's exhausted. There's a spare room upstairs. You can put her to bed and I'll bring her something to eat. Adam, will you show them upstairs? Yeah. Nu går vi bare med ham der, og så håber vi, at han ikke kidnapper os. Det ville jeg synes var rigtig trist. Tak. Fint værelse. Lige der kan du ligge, Alice, og så kan jeg ligge her på... Ikke strygebrættet, der gider jeg ikke ligge. Er der andre senge? Nej. Jeg behøver heller ikke en seng. Jeg er en android. Læs Alice i seng. Læg Alice i seng. Hvorfor siger jeg læs Alice i seng? Det kan man ikke. Nå, vi tager sko af. Det er dumt, fordi min mikrofonstativ går ind foran sådan min skærm. Jeg kigger ned på nærmest. Så det går ind foran teksten nogle gange. Sig nu bare det, du vil sige, Alice. Jeg kan se på en, hun vil sige et eller andet. Det vil hun ikke. Eller hvad? Ligner hun ikke? Hun ligner en, der vil sige noget. I'm fine, Kara. We can't stop because of me. We've got to get across the border. Berolig. Ja. You need rest. Get a good night's sleep and we'll set off again tomorrow. Why do humans hate us? We didn't do anything wrong. Bange, ulykkelige, misforståelse eller kompliceret? Kompliceret. Humans are complicated. Sometimes it's difficult to understand them. Why can't we just talk to each other? They'd see we're not bad. Pessimistisk? Nej, det tror jeg ikke. Jeg vil være optimistisk. Maybe one day we will. I don't know what you like, but I made you Rose's world famous spaghetti. You'll be back on your feet in no time. There's something for her fever. Thank you. I'll get these washed and dried. Hun er da meget flink sådan at komme med spaghetti og alt muligt. Skal vi gå ud og kysse godnat, eller skal vi foreslå at spise? Kysse godnat. Hun må selv spise, hvis hun har lyst. Vi skal jo ikke tvinge hende. I'll be downstairs if you need anything. Prøv at tænke, hvis maden er forgiftet. Get some sleep. And tomorrow. Og så sidder jeg og smiler over det. Det skal man ikke. Det ville faktisk være rigtig dumt, hvis det var det. Det tror jeg heller ikke, det er. Hun virker flink nok, hende der Rose. Tal med Rose, det har vi gjort. Hvad skulle vi så? Så skal vi trække gardiner for, det har vi også gjort. Ja, så skal vi tale med Rose. Farvel med jer. Ja.
Så er det spændende at se, hvad for en kvinde Rose er. Hvordan hun er som person og sådan noget. Fordi jeg kan ikke huske, om der er nogen, der har sagt, at vi skulle tale med Rose. Men vi kendte hende jo tydeligvis. Og det betyder, at det er for længe siden, jeg sidst spillede det. Men det her er faktisk et rigtig flot juletræ. Prøv lige at se det. Der er kagemænd på og alt muligt. Ærgerligt, det ikke er jul mere. Så er der sådan noget der. Nogle billeder. Ja, lad os bare gå over til Rose. I didn't get your name. I'm Kara. This is my son Adam. I'm Rose, but you know that already. Come and have a seat, Kara. Det vil jeg så gøre. So are you gonna tell me what a deviant's doing in the snow with a little girl? Varsom eller oprigtig? Oprigtig. Her father was beating her. When I saw what was happening, something snapped inside of me. All of a sudden I felt like her life was more important than mine. I had to protect her. So we ran away. I understand. Hvorfor hjælpe mange afviger, Rose, og tak. Jeg vil sige tak. I don't know how to thank you. Alice wouldn't have survived another night outdoors. I just try to lend a helping hand when I can. Nu vil jeg spørge, hvorfor hun hjælper. Why are you helping us? Most humans hate androids. My people were often made to feel their lives were worthless. Some survived, but only because they found others who helped them along the way. We've heard you help androids cross the border. Can you help us? The only way is over the river, and it's mostly frozen in winter. It's very risky. And after that android speech on TV, everybody's on edge. It's probably safer for you to stay here until things settle down. Intet valg eller insistere. Ja, intet valg. You can't keep hiding like this. Alice needs to feel safe and have a normal life. We have to get across that border. No matter what. Please. You've got to help us. Rose, come quickly. Hvem er det? Hende har vi ikke set før, vel? Jeg følger bare efter. Undersøg, hvad der sker. Ja, nu kan vi godt gå herind, sjov nok. What's going on? It's Mary. She just shut down. What? Mary. We escaped together. We used to talk about what we would do once we got across the border. I loved her. I loved her more than anything. What will I do without her? Så det er en android, der bare lige pludselig lukkede ned. Let's let them be. Det lyder ikke godt. Alice? What are you doing? You should be resting. I wasn't sleepy. Før Alice ud. It's okay. Nu må der gerne snart ske noget positivt, ikke? Fordi jeg synes, der sker rigtig mange negative ting. She didn't want to stay in her room any longer. You all right, Kara? Yes. I'm fine. Totalt. Hvad gør vi så? Undersøg, se Rose. We can't hide them. Not after what those deviants did today. It's too dangerous.
Do you know what happened if the police find them here? We'll go to prison, Mom. Do you understand me? Prison! Adam! We've already talked about this. No! I won't back down this time. You're gonna ruin our lives, and for what? For a bunch of machines? They are not machines! They are alive! I'm alive! You're alive! They're nothing! And none of this would be happening if Dad was still here. I will not stand for that kind of talk. I'm not going to prison because you want to help these freaks. That is enough, Adam! That's enough! Jeg kan godt lide Rose. Hun er god nok. Ham der, ham kan jeg ikke rigtig lide. Han kalder os lige ingenting. Det er ikke særlig rart at få at vide. Don't mind him. Specielt ikke når vi står lige foran sometimes ham. Sometimes he just boils over. It's been hard. Since his dad passed away. But he's a fine boy. Boy. I'll go see about getting you across the border tonight, okay? You stay here. I won't be long. Tragisk, men hun vil gerne hjælpe os med at komme over grænsen, og det er sådan vores mål. Så næste ting vi skal er herover. Nej, det er en af de der ting man kan læse. Hvad skal vi så? Der. Vi går rundt og snager hendes ting. Blåt blod i poser. Ja. Det der, det er tydeligvis faren. Adams far. Ja. Som er død. Der stod et eller andet andet. Der er to ting, vi ikke har låst op for. Det kan være, vi kan låse op for det herovre. Så er det sneer. Nej. Herinde igen. Heller ikke. Herover ved TV'et. Vi kan tale med Adam endda. Er det dårlig stil at tænde TV'et? Nej, jeg vil gerne se TV. Widespread shock following the android attack on Detroit's Stratford Tower. The machines recorded a video message and broadcast what can only be described as demands on the city's public screens. It's still unclear whether these attacks can be explained by mass. Ja, alt det der, det ved vi jo egentlig godt. Det vigtige er bare sådan, at menneskerne ikke hader os alt for meget, tror jeg. Så nu taler vi med Adam og prøver at gøre ham glad. Han skal kunne lide os. Indrøm, forklar, hvad skal vi indrømme? Vi indrømmer. I know you think we're just machines. But since I met Alice, I know I can feel things. I care for her. I fear for her. I can't be happy if she's not. This probably doesn't make any sense to you. I know she changed me somehow. Det er faktisk rimelig interessant, det hun siger, fordi det er jo faktisk menneskerne, der forandrer androids. Det er jo dem, der gør, at de bliver til afviger, hvis de bliver slået, eller hvis der sker et eller andet, ikke? It's the police! Men nu er politiet her, det må vi heller lige sige hej til. What are we gonna do? Find beviser på afviger 3 tilbage. They know we're here. What? We have to open the door. Nu bliver jeg lidt stresset. Find beviser på afviger. Åbn døren. Er det ikke lidt dumt at åbne døren? I knew this was gonna happen. Jeg tør ikke åbne den dør. I knew it. Skjul. Skjul androids. Det gør vi. Og så åbner vi døren. Politiet må ikke vide, at der er nogen androids her. Og vi ligner ikke en android, fordi vi har taget vores sensor af. Så nu åbner vi. Luther skal lige væk fra han.
Sorry to disturb you. We've had reports of androids in the area. With all this deviant business going on, you can't be too careful. Do you mind if I ask you a few questions? Nu skal de til at spørge om ting. Of course. Det vigtige er bare, at, ikke går, at han ikke går ind i det der rum, lige at lukke døren for. Would you like a cup of coffee? I'd love one. Jeg elsker Carrie, hun opfører mig som et menneske. Tilbyder en kop kaffe. No. No, nothing in particular. Undgå at vække betjentens mistanke. Lav kaffe. Vi laver kaffe. Det er meget menneskeagtigt at lave kaffe, ikke? Øj, vi skal lige skjule beviser her. Øj. Jeg så ikke... No. No, just us. Nå, jeg så ikke, hvad han spurgte om, men jeg tror, jeg svarede det rigtigt. Har du androids her? Nej. No, there are no androids here. Jeg dækker bare alle beviserne. Og siger nej til det hele. Hvordan laver man kaffe? Jeg har glemt, hvordan man laver... Nå, det her år, man skal bruge en kaffemaskine. Sjovt nok. Sådan der. Hæld ned. Endnu en af de der ting, man skal gøre med hæld ned, ja. Sådan der. Der skal du ikke gå ind. Der er ikke noget spændende derinde her, betjent. Ja, godt. Thanks. Hvad kan jeg gøre, som er naturligt? Vi skal lige opføre os rigtig menneskeagtigt. Find beviser på afviger. Nå, så de der beviser, vi skal finde, det er ting, som vi skal skjule for betjenten, så han ikke opdager, at der er androids i huset. Der er en ting, som vi skal gemme. Men hvad kan det være? Herover måske. Der ligger noget herover. Det er det der. Er det ikke? Det er noget blåt. Ja, det er noget blåt. Nu opdager han det. Jeg nåede det ikke. Jeg nåede det simpelthen ikke. Med mindre vi kan gå forbi ham. Gå nu! Jeg kan ikke gå den vej. Okay. Sådan der, så går han væk. What's your name, son? Adam. My name is Adam. Is everything all right, Adam? The androids, they... Træt. He needs a rest. He's been working in the garden all day. Do you know anything about deviants? Have you seen any? No. I haven't seen anything. Han er virkelig en dårlig skuespiller. I better go. Thanks for the coffee. Have a nice evening. Jeg er lidt irriteret over, at jeg ikke nåede at skjule det der bevis, men uanset hvad jeg gjorde, så... Is somebody else in the house? Men hvad nu? Hun, vaskemaskinen, vind. Vaskemaskinen. It's nothing, the washing machine. It's an old model, it makes a terrible racket. Sorry for the inconvenience. God forklaring. Good evening, man. Good evening, Adam. Det gik da meget godt. Nu håber jeg, at han ikke sender en hel patrulje for at undersøge huset. He's gone. It's okay, Alice. We'll be safe now. It's Rose. Hej igen, Rose. Get yourselves ready. We leave tonight. Så skal vi til grænsen, over grænsen. Var det det kapitel? Det var det kapitel. Midnats tog. Wow, der kunne ske mange ting her. Der var en masse forskellige udfald.
Men vi fik den, hvor betjenten gik, hvilket jeg tror er rimelig godt. Men det var simpelthen en ny episode. Jeg håber, I kunne lide den. Husk at smide like på den her video, hvis I vil se en ny episode. Næste episode bliver lidt længere end den her, så vi kan få klaret spillet på et tidspunkt, ikke? Ja, ha' en rigtig god dag. Håber vi ses i min næste video. Hej hej.